Det er snart mors dag. Men jeg har ikke fundet hende en gave nu. Jeg har tænkt mig at male hende et kort med vandfarver og med blomster, fordi hun elsker blomster. Altså, jeg er ikke særlig kunstnerisk anlagt. Jeg har faktisk heller ikke rigtig malet noget som helst overhovedet før. Så det her, det bliver meget interessant. Jeg har undersøgt på nettet, hvordan man gør. Vi ser lige den her video et par gange. Ja, det er jo. Altså, hvordan gør de det så pænt sådan i første hug? Det forstår jeg ikke. Og det, vi skal bruge, er 2 vandglas. Et til rent vand og et til din pensel. Pensler, det er godt, hvis de er spidse og sådan lidt runde i enden på en måde. Vandfarver. Jeg har fundet den her billigt. Det behøver ikke være dyr maling, før det dur. Og til sidst, papir til vandfarve. Det er en lille smule tyk, så det kan suge vandet. Det, man skal gøre ved vandfarve, er, at man skal jo huske at putte en hel masse vand på. Ellers fungerer det ikke særlig optimalt, har jeg hørt. Min yndlingsfarve, det er orange. Den prøver vi. Det, man skal gøre, er, at man skal lave 5 små prikker, hvis jeg kan finde ud af det. 3, 4. Ja, det bliver så 4. 4 små prikker. Kan man godt lide? Jo, 5. Så tørrer man den lidt af, eller vasker den i hvert fald lidt. Sådan, og så den er rigtig våd, så trækker man de her små prikker, dem trækker man ud med vandet. Ned til sådan en trekant, så det skal være sådan et blad på blomsten. Det er i hvert fald det, der skal prøve at ligne. Det var meget fint da. Jeg vil lave nogle flere så det kan være en helt sådan buket. Noget mere vand. Normalt holder vi ikke mors dag hjemme hos mig faktisk. Normalt så får hun måske et opkald eller sådan noget sådan, hey mor, jeg elsker dig. Det er fordi, at min mor hun siger altid, altså mors dag er jo alle dage. Men i dag, nu skulle hun have noget. Jeg håber, at hun kan se, hvor meget energi jeg har puttet i det. Man kan jo ikke engang se den. Men det kan være, når den tørrer lidt. Det er bare fordi, jeg er sådan lidt halvudtålmodig. Hvad plejer du at gøre til mors dag? Giver du hende et kys, et kram, eller er du sådan lidt ligeglad? Skriv det i kommentarfeltet, og så giver os andre noget inspiration. Det skal lige tørre en lille smule, indtil vi putter nogle blade på. Ej, for du! Jeg har lavet en surprise til dig, mens du lige venter på, at dine blomster de tørrer. Ja! Ja! Du skal lave en god gammeldags mor-datter-quiz. Ja. Skal jeg lave quizzen, siger du? Ej, du skal gætte den. Okay, sindssygt. Okay, vildt. Du får en god stak billeder af mødre, og så skal du gætte, hvilken kendt person, som de er mor til. Okay. Det kan da godt. Eller noget af den stil i hvert fald. Den første er... Det ved jeg faktisk godt. Det er Miley Cyrus' mor, er det ikke det? Jo, det er så. Er det ikke det? Jo, det er så. Det næste er... J.Lo. Det er forkert. Men det kunne godt være J.Lo's mor, dog. Det er nemlig Beyoncé's mor. Er det Beyoncé's mor? Er det Mrs. Knowles? Er det det? Jeg elsker Beyoncé. Vidste ikke, hvem hendes mor var. Sorry, B. Men altså... Dantista! Dødlølø! Ja... Jeg tror bare, det er Tine, det her. Men altså med et lille snydefilter på. Du gør det godt, Tine. Det gør det. Yes, jeg tror, at de er tørre. Sådan cirka i hvert fald. Vi skal lave nogle blade til dem. Så det, du gør, er, så putter man sin pensel ned i noget vand igen. Sammen selvfølgelig den grønne farve, som blade jo er. Man trykker ikke særlig hårdt. Laver en lille streg. Så trykker du man rigtig hårdt. Og laver sådan en lille... bladet. Og det bliver man bare ved med at gøre, indtil det ligner bladet. Så tager jeg en saks, så klipper jeg den lige over, så det bliver meget pænere. Smukt. Det der skal jeg nu. At jeg skal skrive på det. Kære mor. Glædelig mors dag. Tak for at være min største fan. Du betyder så meget for mig. Udråbstegn. Tak for at være dig. Jeg elsker dig. Hjerte. Hjerte. KH. Hvad er du, mor? Det tror jeg, hun bliver glad for. Det var så min gave til min mor. Jeg synes, den er blevet en... 3 ud af 5. Men altså, indsatsen, den giver jeg topkarakter. Engagementet og kærligheden, der er blevet politisk, så jeg håber, hun er lige så vild med det, som jeg er. Eller måske mere vild med det, fordi jeg har kun givet 3 ud af 5. Hvis du gerne vil lave noget andet til din mor, så kan du hoppe ind på DRTV og se Tines videoer, hvor hun laver en halskæde eller blomster ud af papir. Du kan hoppe lige herinde.